Nemlig. Det var de han skal have en hold lige midt i panden. Prøv lige igen. Se lige. Sådan der, nemlig. Og så har lige det sidste, han siger. Lige der. Det er fordi, den lige. Sådan der. Oh shit, man. Og så den sidste, han siger lige. Sådan der. Sejt, var det ikke cool? Ja, det havde du ikke lige regnet med mig. Det værste er bare, når man sådan første gang har fået sådan en hypnofinger, ikke også? Så det bare ligesom om, at være sådan en magnet i ens finger, og der virker med den magnet, man har oppe i sin egen pande. Og så ligesom om, at den bare. Ja, desto mere man kæmper imod, desto hurtigere går det. Lige præcis sådan der. Se lige om lidt, når jeg tæller jer tilbage igen.